tror jeg øjnene. Velkommen til Paranoia, programmet, hvor jeg og Nikolaj, som står bag kameraet, og tre andre fyre, lukker os inde på hjemsøgte steder og forsøger at opsøge forskellige paranormale og overnaturlige fænomener. Vi ligger ud med Toftegården. Toftegården er i dag en dyreklub, og her på gården kan unge frederikshavnere have deres heste og deres kaniner. Der er rigtig mange, der har en relation til det her sted, så der går rigtig mange historier omkring overnaturlige fænomener herfra. Skal vi så ikke prøve at snakke med nogle af dem, der har nogle af de historier heroppefra? Jo, lad os gøre det. Vi skal lige først tage en tur ud på Lokalhistorisk Museum og snakke med en derude, som ved rigtig meget omkring det her steds historie, fordi det er vist lidt blandet om, hvad det her sted de har oplevet. Der er blandt andet noget med en fattiggård, har jeg hørt. Så lad os prøve at tage ud på Langsbro Museum og snakke med Annette Jørgensen, som holder til derude. Hej Annette. Hej Mikkel. Først, hvem er du, og hvad laver du her? Jeg er Annette Jørgensen, og jeg har været tidlig ansat her på Nordjyllands Kystmuseum og på Bangsbo. Og jeg er meget historisk interesseret. Jeg er uddannet folkeskolelærer med historie. Og jeg læser rigtig meget om lokalhistorien. Og jeg har været ved at grave ned, blandt andet om Toftegården. Jamen spændende. Lad os høre, hvad du har fundet ud af. Først, hvor gammel er stedet? Jamen altså, jeg kan med sikkerhed i hvert fald gå tilbage til 1834. Og der har jeg været nede på Landsarkivet nede i Viborg og siddet og rodet i nogle papirer dernede, hvor jeg har fundet ud af, at den er fra, i hvert fald fra 1834. Ja. Men gården er højst sandsynligt ældre, fordi nedenunder en af lejlighederne, der er der en gammel kælder. Jeg ved ikke helt, hvor gammel den er. Nej. Men den er så gammel, så at hvis der skal gøres noget ved det, så skal vi have Vendsyssel Historisk Museum med ind over, som har arkeologien. Okay. Så den er gammel. Så vi ved reelt ikke, hvor gammel stedet er. Ikke helt, men nej. Hvad har du som kunne finde frem til, at der er sket af ulykker? Hvem har boet der? Hvem har boet der? Jamen altså, gården er en forpagtet ud helt op til slutningen af 1800-tallet, hvor Frederikshavn Kommune, eller det som hedder Flade, overtager gården, og så bliver det til en fattiggård. Ja. Og hvad betyder det? En fattiggård, det var der alle fattiglemmerne, det kom hen. Det vil sige, når du ikke havde råd til og til dagen og vejen, og ikke havde noget arbejde, og du var gammel og fattig, du ikke havde nogen til at forsørge dig eller andet, så kunne du komme på fattiggården. Okay. Det er laststop før at altså. Det er laststop, ja. Det er nemlig. Hvad kan vi ligesom få sat på i forbindelse med ulykker eller hvad skal man sige, af den slags, som kunne have rod i det, der sker i dag, i forhold til det overnaturlige? Hvis man sådan skal tænke på nogen, der er død af en unaturlig død deroppe, så er der noget af det første, vi kan finde, det er fra 1887, en Mette Marie Thomsen, som var 67 år, og hun fryser ihjel der. Hun fryser ihjel? Simpelthen. Og fryse ihjel? Hvad betyder det? Altså, det var jo nogle kolde vintre, og i kraft af, at du var på fattiggården, jamen altså, du kunne jo ikke have varmen, altså, der var ikke brændsel nok. Og der står ikke noget om videre om, hvordan? Overhovedet ikke. Der står bare, hun var frosset ihjel. Overhovedet ikke. Hun var frosset ihjel. Hun var bare død af kulde, ganske enkelt. Og så har vi en fra 1889, en Christen Hans datter, men hun er så død under et ophold ude i Sæby. Men altså, man kan godt sige, at hvis det har været unaturligt for hende, så kan der også have ligget et eller andet der. Ja. Og en anden en, som er lidt, så har der været en deroppe, der også var sindssyg. Så i 1905 er der en på 73 år, Niels Christian Larsen, han hænger sig. Der står ikke, hvor han hænger sig henne. Okay. Men det går, at det måske kunne være laden. Ja. Men en dag, jeg var herude og besøge Erik herude på arkivet, så ligger der en avisartikel fra 1975.
Ja. Af en, der hedder Helga Karlshøj, som på daværende tidspunkt var 82 år. Ja. Og hun havde boet oppe på gården Håndbæk. Men hun fortæller så om en spådom. Og nu vil jeg læse lidt op, hvad den spådom siger, og så vender jeg lidt tilbage til døde, der vi har snakket om. Fattiggården var nabo til mit hjem. Der var blevet spået, at den ville brænde 3 gange ved lynnedslag. Det skete også. Den sidste gang husker jeg det. Da stuehuset brændte, kom alle de forkomne beboere kørende til mit hjem midt om natten. Min mor lod koge en stor gryde hjemmebrygget øl, og der blev rørt masser af æggeblommer og ikke sparet på rom. Denne drik varmede op i de forfrosne gamle. Det var i oktober, at dette voldsomme uvejr kom. Mændene blev redt til i rullestuen, og kvinderne var i stuehuset. Ligeledes var det også spået, at hver gang en døde på fattiggården, blev det varslet med, at en stor hvid pudel, som ingen kendte, viste sig i haven, og det slog altid til, beretter de gamle. Ligeledes var det spået af den samme gamle mand, at der blev der født drengebørn på fattiggården, ville de omkomme ved ulykker. I 2 tilfælde skete det i alt fald. Jeg vågnede ved den største drengs død, dødsleje. Han kom i hakkelsesmaskinen. Jeg tror, det var i 1902. Det var noget af en spådom. Ja, det må man sige. Ja, den er noget barsk, ikke? Der er flere elementer i den der. For det første, der er der en hund, som vi skal se efter, om vi kan... Du siger, hver gang, at den hund, den er blevet set, så er det resulteret i, at der er nogen, der dør på fattiggården. Ja. Samtidig med, så har vi en dreng, som rører røget i hakkemaskinen. Ja. 1908, der dør der en Oscar Pedersen. Han er kun 3 måneder. Ja. Han er søn af bestyreren, så han er åbenbart en af de drengebørn, der ville dø. Okay. Mm. Så er der en drengebarn mere. Den første i 10. 1913, Jens Elmer Pedersen. Han er 1 år og 2 måneder. Han var også søn af bestyreren. Okay. Han dør så også. Det kunne jo være, at det var en af de drenge, der kom i hakkelsesmaskinen. Det skal man aldrig kunne sige. Ja, jeg har også hørt, der går nemlig nogle rygter omkring, at der skulle være et genfærd deroppe af en pige, som vi også skal snakke med nogle af vidnerne omkring. Lige siger du, kan du finde noget omkring hende i papiret? Ja, altså der fandt vi faktisk også i kirkebøgerne over døde, at en Ellen Eleonora Pedersen i 1912 dør 5 år gammel, og hun er også datter af bestyreren. Jeg står her med Nadia Mortensen, og du har også haft en oplevelse, hvad siger du? Ja, jeg havde 2 veninder, der har været kaninhøn i sin tid. Og hvornår snakker vi her med her? Jamen, jeg har været her i 12-13 år. Jeg render efter en hvid kanin, og jeg kommer faktisk ud og får fat i den lige herovre. Og i det, jeg bukker mig ned efter, den skal til at rejse mig op, der kommer der en lille pige gående her, faktisk lige foran mig. Meget tydeligt. Hvordan ser hun ud? Jamen, hun har kjole på læset, og altså, jeg kan se lige igennem den, men jeg kan stadigvæk se den meget sommerlig, sådan at se til. Okay. Og hun kigger direkte på mig. Og det, jeg sidder her, der går hun faktisk lige direkte ind i den boks, der er monteret over. Og så går jeg igennem benen? Ja. Men du var ikke alene herinde eller hvad? Nej, jeg havde 2 veninder herinde, og de sagde også, altså, sådan som de oplevede. I er tre herinde. Ja, okay. Men de ser altså ikke sådan, fordi de har jo travlt noget andet, så de ser bare, at... De ser reaktionen lige, som det gør de. Ja, det gør de. Okay. Ja. Det glæder vi os til. Vi skal have en herinde. Vi skal have en uden tvivl. Der skal sidde en herinde. Og jeg tænker også, at vi skal have et eller andet herinde i forhold til den pige der. Vi skal sætte en duk op eller sådan et eller andet. Ja, vi skal have noget legetøj eller et eller andet med til hende. Et eller andet. En duk, som du siger. Okay, der skal komme en herned i en fart. Hold, men vi er på vej. Nu. Jeg løber. Og jeg oplever så, mens jeg står forberedt og ved at finde højt i nettet her, så oplever jeg en skikkelse oven for mig. Men det tænker jeg ikke lige over i første omgang. Der kan den rumse der rundt en gang imellem. Men jeg opdager så, at skikkelsen den er noget større, end hvad man kunne forvente af en kat. Ja. Så jeg kigger selvfølgelig og oplever så en grålig skikkelse op. Hvordan reagerer du så, når du så ser det? Bliver du skrigende ud, eller svarer du fatningen? Hårdt rejse, simpelthen. Ja. Altså, man forventer ikke, at nu jeg aldrig sådan rigtig oplever noget som før. Fedt. Jeg står her med Andreas, og du har også nogle oplevelser herinde fra det, der hedder stallen, kan jeg forstå. Ja, jeg står her sammen med kammerat.
Ja. Og en, en aften ved 6-7 tum. Og så vi går ud, vi skal tage nedad, og så ser vi en pige, der kommer gående dernede for enden. Dernede fra? Dernede fra. Kigger op på os, og så går hun spurgt videre. Og så kigger her nedad, og så ser en lille pige rende ned for, du kan se den store nemme dernede. Ja. Og til højre ende af det rum, der står åbent. Ja. Og så går ned og kigger. Der har ikke været noget som helst. Det er alt for fløjten, var bare sådan. Okay. Prøv at høre der, man går sådan og tænker, det må være løgn det her. Ja. Så er det rum, der ligger helt oppe på venstre hånd. Ja. Som vi så mange, der sådan er rigtig ubehageligt at gå op ved. Der er jo lige stille på bilen, der er ikke noget at sige. Der vender øjenskroen tilbage igen. Så står der en, der kigger på mig derinde. Og det her, ind i rummet? Det er også en ældre dame. Oppe i rummet heroppe? Oppe i rummet heroppe. Skal vi ikke lige op? Det skal vi lige op og se. Du siger, at det er det sidste rum. Sidste rum på venstre hånd. Det er en til kanibestand. Okay, og hvad siger du, hvad har du set her? Der kan på gulvet spilles den her. Ja. Der er ikke noget, kigger lige hurtigt her tilbage igen. Ja. Hvor står hun? Cirka. Lige her. Kigger på mig. Ja. Øjenkontakt. Rigt øjenkontakt. Og så når jeg ikke mere, fordi så er den, der er skrevet deroppe, så kunne jeg simpelthen ikke mere. Hvor kunne du vidste det, ikke? Det bliver spændende, det her. Hvad er du også haft af oplevelser? Jamen, du kan se, at det der tårn, der hænger op. Præcis hvor de bokser, vi stod for tidligere. Ja. Nogle gange, der kommer op, så hænger den sådan her. Samme tempo, som ja. Den skal over og skubber til det hele tiden. Der går der også rygt om, vi har med vores historie fået bekræftet, at der er en, der har hængt sig. Vi ved ikke, hvor han har hængt sig på Toftegården. Og det er 100 år siden cirka. Det er i 1900 og... Starten af 1900-tallet. Ja. Der er der en, der... Så i 1905 er der en på 73 år, Niels Christian Larsen, han hænger sig. Der står ikke, hvor han hænger sig henne. Okay. Men det går, at det måske kunne være laden. Det kan godt være. Jeg tror, vi skal lave en galge eller et eller andet for sjov, som vi hænger op, og så hvad vi kan provokere det. Det er med tårnet ved fra det her over, så er det stor en, der hænger derovre også. Der har vi lavet med det mange gange. Vi skal have Mathias til at lave en galge til os. Vi skal have en galge op. Ja, vi skal lige have sømanden til at lave en galgeknog der. Hvad har I oplevet sådan i de her lokaler? Altså, først fremme så har vi haft en lampe til hænge her. Og vores spisebord, som stod her midt i rummet, hvor man har siddet og spist aftensmad, og så lige pludselig så gynger den bare frem og tilbage, og der har ikke været nogen vinduer åbne, og der har ikke været nogen form for træk. Så det har været sådan lidt. Hvordan reagerer man så, når man sidder? Altså, så sidder man der og sådan, tænker, fuck, hvad sker der? Og man er glad for, at man er flere. Ja, lige præcis. Altså, for at svare på snyld, for at få det på det, for at drille eller provokere, men man sidder lige overfor, og man ligesom kan se, at det ikke var ham. Det er ikke noget. Bo, du med dine forældre, eller? Ja. Okay. Det her, det er mit flotte værelse. Det er dit flotte værelse? Jamen, der er sket en hel del. Der er sket en hel del, som hvad for noget? Jeg har set mange skygger. Ja. I forskellige former. Fedt. Og jeg kan høre nogle træk vejret, når jeg skulle sove og flytte rundt på mit ting. Sådan man ikke kan, fornemmelsen af, at man ikke er alene. Ja, helt tiden man lige kigger sig bag skulderen og bliver lige ånden i nakken. Og der skal vi er nødt til at tjekke en del herovre. Ja. Og så når nu man går over, så kan man godt se herovre, uden sådan at kigge. Og så synes jeg, at jeg så den anden, da jeg gik derovre. Ja. Og så stopper jeg op, og så kigger jeg så derovre, som så er kigger herovre. Ja. Og så står der så en dame i sådan helt afslappet. Ja. Lige her, og så stiger hun bare ud i... Hun står her? Ja, lige på trappen. Og så løber jeg så ind i huset og spørger min mor, hvad... Men det, vi har besøgt, jeg rykker hende til siden. Ja. Og hun ved ikke, hvad jeg snakker om. Så hvad fanden snakker du om? Det er sgu da ikke noget på besøg. Det er også et mærkeligt sted at stå på det her rum. Det er ingenting. Altså, der er bare et varmefyr ting herinde, og der er ikke nogen indgang hertil, nogen steder fra. Nej. Så gik jeg så herud og så skulle se, om der var noget. Så der stod døren åben. Og døren stod åben her? Ja. Her skal vi også ind ud. Ja, det skal vi. Det skal vi. Det er seeren. Det skal seeren. Ja. Jeg er ikke helt for glad for, at jeg skal derind, men nu har man jo sagt ja til det. Og nu er vi inde i lejlighed nummer 2, hvor Signe tidligere og Christina fortalte om de oplevelser, de har haft i lejligheden ved siden af. Nu står jeg her med Sara, som har engang har overnattet her ind i den her lejlighed, kan jeg forstå. Og hvad oplever du der? Jamen, jeg ligger og sover, og så hører jeg noget rumstere, og i første omgang, så tror jeg, at det er en hundevalp, som jeg har plads der vågen. Og jeg skynder mig at kigge til den her hundevalp, og den snork sover. Så det er i hvert fald ikke været den. Jeg går ind i sengen igen,
Og så kan jeg så høre, at det kommer op fra, der er rum ovenpå. Og der kan jeg høre, at det er ligesom om, der er en, der går rundt derop og slæber benet efter sig. Så det er sådan en skrabende lyd, du kan høre, der går op? Det er sådan en duk, og så sådan slæben, og duk, slæben. Og det kommer op fra, og der er altid låst, så der er ikke nogen, der kan gå derind. Men jeg har altså lige nogle, jeg skal lige have tre lille kækker med mig. Det skal du da have lov til. Jamen det er fordi, jeg skal bruge det. Jeg har nemlig fået at vide hele tiden, at jeg skal lige have tre hvide blomster med mig. Okay. Ja, og de skal ligge et eller andet sted. Okay. Jeg skal finde den der, hvad? Eller den der gruppe. Ja, det skal vi. Og det skal jeg altså bare. Vi har fået besøg her af Jane Agerbo Pedersen, som er kommet helt fra Randers for at se på Toftegården. Hun er klaverind, og du kan mærke sådan et sted her på en lidt anden måde, end vi andre kan mærke det. Er det ikke en rigtig måde at sige det på? Det tror jeg på, det er. Ja, lad os gå en tur. Ja, det gør vi. Kom indenfor. Så skal vi se, at der kommer en trin ud her. Ja. Det er det. Det jeg umiddelbart mærker derhen ved den krog der, ja, det var, at der er noget, hvor at der er noget, der ikke er så godt. Jeg har ikke lige nogen forklaring endnu på nej, det, men nej. Det kommer. Ja. Altså, jeg skal bare lige have lov til at gå op og føle mærke. Det er helt i orden. Du bruger al den tid, du har behov for. Ja, der har jeg sådan lige lidt. Ja. Men kan vi gå videre? Ja. Lad os gå ind til hestene. Jeg tror, hestene de er ude på markerne nu. Ja, ja. Her kan du mærke nogen. Det, ja. Det kan jeg se på dig. Okay. Jeg kan godt mærke, at vi går fra et andet lokale. Ja, det kan jeg også. Det vil jeg personligt også kunne. Ja, ja. Jeg synes, at min vejrtrækning, den bliver tung. Ja. Og man får nærmest ligesom åndenød, og ja. Jeg får det sådan, jeg kan næsten ikke tale. Jeg får også totalt kuldegysninger over hele kroppen. Ja, der er altså noget her. Og der er samme temperatur herinde som inde i det. Ja, men her er der altså noget. Det kan jeg godt mærke. Det bryder jeg mig ikke om. Nej. Det er helt i orden. Der går lyset ud. Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er automatisk. Jeg tror, det er automatisk. Det håber jeg, det er. Ja, det er jeg ret sikker på, det er. Okay, det var lige tændt igen. Okay. Ja. Jeg holder altså lige så meget fast. Jeg holder lige så meget fast i dig, som du har. Okay, lad os prøve at... Ja, men det er også fordi, jeg bliver lige lidt svimmel. Lige her.
Nu er vi lige så ret til. Der er noget med en dame her. Ja. Og det er faktisk hende, jeg har, vi har haft fat i hele tiden. Okay. Jeg vil gerne hjælpe dig. Det er det næste, vi skal finde. Ja. Ej, okay. Jeg får sådan helt... Ej, men det føles som om, at der kravler noget på min ryg. Ja, det er, men det er mærkeligt. Også derhenne fra. Det er vildt underligt. Det er som om, jeg bliver ked af det. Men det er en kvinde, der leder efter hendes barn. Der er blevet væk. Og hun går som vildløs rundt og kan ikke finde det her barn. Barnet. Det er jo derfor, jeg gerne vil finde den der grugkedel. Ja. Fordi der er barnet kommet ned i. Okay. Altså. Er omkommet, eller? Omkommet, ja. Okay. Det er det. Det er jo ikke en rar måde at... Nej, det er det ikke. Men det er sket i hvert fald. Og det er, vi er enige om grugkedel. Nej, nu får jeg det igen. Ja. Vi er enige om grugkedel. Det er en kogende vand. Det er kogende vand, ja. Ja. Ja, hvor man har vasket yeah. tøj i, ikke? Yeah. Ja. Johanne L. Jacobsen. Får jeg ned? Johanne L. Jacobsen? Ja. Så har vi det er det, jeg har. Ja. Ja. Godt. Jeg må jo mod at løbe. Hvad blev det så blevet af huset der? Der må der have været noget, der er blevet brugt af det gamle. Ja. Ja. Og det kan mange gange godt være... Ja. Hvad er noget energi i? Ja. Og herhen, der har der i hvert fald været brugt noget ja. Af det der materiale. Og der får jeg en mand ned. Ja. Og det er ham, der har gården. Han var måske ikke lige så tro imod hans kone. Efter hvad jeg får at vide. Han havde noget med tjenestepigen at gøre derovre. Det vidste konen godt, ja. Egentlig. Man siger ingenting, fordi det var noget prestige at være her. Ja. Altså, og hvor skulle hun tage hen, hvis det var så? For hun var bare nødt til at acceptere det. Ja. Fik jeg de samme kuldegysninger igen? Mm, okay. Jeg brækker mig. Okay. Det var ret meget grim herinde. Det er betryggende, jeg skal herinde og se. Okay. Jeg får totalt kuldegysninger, når jeg går herinde. Ja, der er noget her. Det er du, ja. De forsvinder, når jeg går herud, ja. Når jeg kommer herind, så får jeg dem igen. Men det var sammenholdt med det andet rum. Ja. Ja. Så det har været et stort rum. Ja. Det må det have været. Ja, det går jo bare. Fint nok. Jeg følger bare efter. Nu skal vi lige være lidt rundt her. Altså, når jeg smiler, så er det fordi, at jeg kan sådan ligesom... Ja, accepterer det. Ja. Er okay, så jo. Ja, altså, ja. Nu ser du, han står der, eller nej, fornemmer nej, du, han fornemmer, er? Nej, jeg fornemmer bare en energi. Ja. Altså, fordi jeg har altid bedt om, at jeg vil ikke se. Ja, okay. Og jeg vil heller ikke høre. Nej. Jeg vil kunne mærke. Vil du kunne slå det til, hvis du... Hvad skal man sige? Hvis du, altså, er det nu, I selv bestemmer? Ja. Langt hen ad vejen? Ja. Okay. Det er det, men det er... Er det noget, jeg selv bestemmer? Ja. Okay. Hvordan kan jeg som almindelig hverdagsdansker? Jamen, du kan jo bare sige... Eller... Nu går du med mig rundt her. Ja. Jeg så en spire i dig. Okay. Ja. Og du kan allerede mærke noget. Ja. Ja. Du får det dårligt. Ja. Du får kuldegysning og sådan noget. Ja. Så ergo, du har energien, og du kan mærke den. Ja. Ja. Hvis du så gerne vil, ja. Så kan du også sige til dig selv, jamen det her, det vil jeg gerne beskæftige mig meget mere med. Ja. Altså, ja. Så selvfølgelig, men tør du. Ja.
Men ja, jeg tør, altså ja, jeg tør godt give det en prøve. Ja. Og jeg er faktisk på. Lyden var der igen. Hvad var det en låg, der klapper? Det er sgu nok den låg, der er udenfor, der klapper. Ja, det tænker jeg, det er. Der er altså ikke noget farligt. Nej! Siger jeg. Hold nu. Hop, mand. Jeg bliver stadigvæk mere og mere bange på den anden side, end jeg er lige med. Jeg har slet ikke lyst. Altså, seriøst. Jeg har ikke lyst til at skal ind i den lejlighed alene. Ej, det her, det var fandme også, altså. Jeg ryster sygt over hele kroppen. Nej, fordi hvis det der, det sker imens man er alene, får så meget kontakt, så... Jamen, det skal jeg slet ikke nu. Det mener jeg dybt seriøst. Jeg går ikke alene ind i den lejlighed. Ja, altså, hvis det er I sådan, don't fucking care, om jeg så fremstår som jordens største kylling. Jeg går ikke ind i den lejlighed alene nu. Jeg kan ikke få den der op. Nej. Men der er altså en kælder dernede nummer. Ja. Det er det, vi kan gøre. Ja. Eller så skal jeg finde noget. Jeg tror ikke, jeg skal den ned. Nej, okay. Hvorfor har du ikke lyst? Er det fordi, du har lyst til at skal den ned? Nej, eller? Jeg har ikke lyst til det. Så der er noget dernede? Der er noget dernede. Er du dernede? Ej, det kan han ikke have gjort. Han har slået hende. Ja. Altså, med, det er lågen. Det er lågen. Med et stok. Okay. Han har været brutal. Meget brutal. Det har han altså været. Men konen, hun er i hvert fald død her. Altså, her på stedet. Okay. Om han har begravet hende ned eller et eller andet. Ej, jeg har ikke fundet nogen. Ej. Og så kunne man, skal vi derned? Vi skal i hvert fald lige ned og tjekke det ud. Det bliver nødt til. Hvem går først? Det gør jeg. Er det hernede, du smider hende ned, efter du har tævet hende i stykker? Jeg tror, at den der tjenestepige har født her. Ja, okay. Ja. Hvis du har lagt dig født her, så giv mig et tegn. Vi skal rimelig langt tilbage. Ja. Jeg får gården. Jeg får 1700-tallet ned. Ja. men i slutningen. Så vil jeg faktisk lige føre dig rundt. Ja. Og det er jo lidt indlysende, at jeg fører dig herover, så der er nok en, der har haft en oplevelse herover. Ja. Altså det vil jeg ikke kunne skjule. Nej. Altså, nej. Og jeg kan sige så meget, at at det her. Om det har hængt sammen med det andet, det kan jeg ikke sige dig. Det tror jeg på, det har. Ja. Det er sådan ligesom det. Altså, ja. jeg får ikke sådan vildt, synes jeg ikke. Nej. Men jeg kan altså faktisk, jeg har det sådan lidt. Nogle gange så går jeg over hen og bliver vanvittig bange, ja. Og så vil jeg ikke se det. Altså, sådan kan jeg godt få det. Ja. Så, men nu prøver jeg lige at gå herind. Jeg vil meget, meget gerne have lov til at lægge de her tre blomster til dig. Vi kommer også tilbage igen i nat og kigger til blomsterne. Ja. Selvom de stadig er her. Ja. Sådan. Super. Ja. Så må vi håbe, de stadig er her i nat. Ja, men det tror jeg på, vi er. Men så kan det være, at Seren, han bliver lidt bange. Ja, det kunne godt være.
pigerne her, de går og lukker ned nu og vil fodre hestene. Og så hestene kan ligge i seng. De eneste, der ikke skal sove heroppe, det er os. Nikolaj, er du klar? Jeg ved ikke, om jeg er klar, men... Det bliver spændende. Jeg synes, det er pikke nøjeren. Det er mega nøjeren. Jeg tror ikke, jeg bliver klar, men... Men må ikke, der kommer til at ske et andet sjov. Så klar, som man nu kan blive. Ja. Vi skal være her nu til i morgen tidlig. Og det eneste, som er vågent uden os, det er hestene. Vi har inde i Sines gamle lejlighed, har vi overvågningssystem inde, som lyser med infrarød derinde, så vi kan se i mørke. På samme måde har vi nede i laden, har vi også et grønt lys nede, som gør, at vi kan se i mørke. Og på samme måde i kaninstallen. Så der er reelt ikke nogle af de aktive steder, som vi ikke får dækket. Hvad laver de ovenpå nu? Lige nu, der sidder de deroppe og vikker sig klar. Jeg synes, vi skal op og hilse på. Det synes jeg virkelig er pikke nøje. Du må køre en Oklahoma, hvis det bliver helt galt. Ja. De sidder alle sammen heroppe. Oklahoma, det er vores safe word. Hvis der skulle ske et eller andet, så er det Oklahoma, man siger. Her sidder de alle sammen op. Og sidder og får sig en kop kaffe og finder noget mod til sig. Lige nu er drengene ved at se en videooptagelse af Sines. Inden for den lejlighed, det er helt ekstraordinært at få lov til at få den her optagelse. Og her kan man se. Ja. Der. Hvor er det vildt. Det er noget. Her kan man se døgnet op. Man kan godt se, der er et omrids her. Ej. Og der lukker den igen. Ej. Det er dig. Det er simpelthen der, jeg skal ind og sidde. Den 9.11.2007, der dør 90 år gammel Johanne Sørensen F. Jakobsdatter. Ja, hun er født Jakobsdatter. Er det en læst du har med, det der, eller hvad? Okay. Ja, fordi Poul har været inde og kigge vores, eller alle de der kirkebøger. Og det er igennem kirkebøgerne, vi har fundet ud af. Ja. Og det skulle efter sigende være, som Jane siger, tjenestepigen. Johanne L. Jakobsen. Får jeg ned. Johanne L. Jakobsen. Ja, så har vi det er det, jeg har. Ja. Ja. Godt. Jeg går ind i kaninestallen, hvor jeg sætter dukken op, og jeg sætter mig her et eller andet sted herinde og holder øje med dukken i håb om, at vi får pigen frem. Jeg vil ikke engang sige det. Lille pigespølser, det der er også de værste, var. Vi har Kummer, der går hernede sammen med Mathias. Vi har Sund, der går ind i lejligheden nummer 1. Og vi har Seren, der skal herover til starten af, og han skal derind også sammen med Sund. Men Seren? Det er grokæden, jeg skal kigge efter. Det er grokæden, du skal kigge efter. Så du skal over og lægge mærke til de blomster. Yes. Og du skal lige have de spottet på blomsterne, så vi kan se, om de ligger på samme måde, som de gjorde. Ja, om de er blevet flødt på eller noget som helst. Yes. Lige præcis. Og du må meget gerne begynde at gøre dig klar. Jo, tak. Jeg er ikke helt for glad for, at jeg skal derind. Men nu har man jo sagt ja til det. Det var her, hvor der var et af vores vidner, der havde set en stå. Jeg træder ind på den nu. Så er der ikke noget med at have lys mere. Så stopper det. Stopper lyden lige når jeg kommer herind. Typisk. Blomstrum, som vores klaviante lagde, er der en lille pige. Ja.
omkring en 4-5 års alderen, som har oplevet en tragisk død herinde. Eller meget tæt herpå, ved at falde i, eller blive skubbet i en rugkæde. Du kan lave en lyd. Hvis du vil, så kan du også flytte på blomsterne, som vi har givet til dig. Jeg tror rigtig meget på det spirituelle, og håber rigtig meget på at finde noget her i dag. Så jeg vil lige prøve at se, om jeg kan fornemme nogle ting. Hvordan vil du have det, hvis jeg tog dine blomster fra dig igen? Det er sgu ikke helt, om jeg tør. Det kan jo godt være en dum idé, når vores klaviante havde det sådan med, at det var for at vise hende, at hun var elsket, og at ja, det kan godt være, at det ikke er noget, man skal lege med, men jeg mangler lidt aktivitet herinde, så ja. Jeg ved ikke, om det er mig selv, eller om det er, der bare spiller mig selv i pus, men jeg kan mærke en utrolig snoren i hænderne, og ja, jeg har ikke en god fornemmelse ved at tage de her blomster fra den her pige igen. Det løber mig koldt ned i ryggen lige nu. Jeg tror, jeg er nødt til at lægge dem tilbage. Det må du undskylde. Jeg kommer tilbage nu. Noterer du tiden? Det gør jeg i hvert fald. Og ser han tilbage. Og jeg overlevede sådan. Nej, det var okay. Det var det. Okay, ja. Klokken er 1 lige præcis. Mig og Seren, vi går i hestestallen for at se, om vi kan få et eller andet fra. Det bliver spændende, det her, Seren. Det gør det i hvert fald. Så er vi i hestestallen. Lad os prøve at komme herned. Vi er jo så her tilbage igen i det her dejlige rum. Nu synes jeg så, at jeg får totalt kuldegysninger, uanset hvad... Er det rigtigt? Hvad er det, som du træder ind? Det er snart, jeg træder ind, men... Jeg tror også bare, det er fordi, det... Det trigger mig lige nu. Jeg prøver lige at stille mig ud, fordi vi har sådan et... Ej, jeg kan så også godt mærke det. Sådan et termisk kamera. Jeg prøver lige at tænde. Altså, det er ikke fordi, der sker noget herpå. Hvor kommer en eller anden lyd herfra? Det er ligesom, om der er et eller andet, der gasser. Kan I lave lyden igen, hvis det var noget overnaturligt, der lavede det? Der er rigtig mange lyd herinde. Ja, det er der. Johanne?
Hvis du hør hesten. Sker ingenting på den her. Er det lige herinde, Johanne? Det er vildt mærkeligt. Når jeg står her, så får jeg de der kuldegysninger. Ja. Lige der, hvor du står nu? Lige her, hvor jeg står nu, ja. Det var også her, jeg stod tidligere. Står jeg det rigtige sted, Johanne? Johanne? Jeg får virkelig kuldegysninger af at stå her. Jeg kan også godt selv mærke det. Det kan jeg. Og jeg får den der triste fornemmelse. Hør det. Hørte du også en lyd der fra bjælkerne? Ja. Kan I få noget til at bevæge sig, hvis der er nogen herinde? Er det lyset, der irriterer jer? Vi kan godt prøve at slukke lyset. Hvis I vil i kontakt med os, så er det nu, I har chancen. Er det dig, der har mistet et barn? Ja. Der var den igen herovre. Var det dig, der lavede den lyd? Der var den igen. Ja. Hvis det... Ej, nu får jeg det der igen. Ja, det kan du høre det i min stemme? Jeg får totalt... Shit, jeg får totalt tår i øjnene. Det var... Og der var lyd derovre fra. Og det var to gange. Det var to gange, vi spurgte. Og det var to gange, vi fik en lyd lige bagefter. Johanne, hvis det er dig, så lav lyd igen. Det var ikke det. Det var hesten. Nu slukker vi alt lys igen. Johanne, hvis det er dig, så lav den samme lyd igen. Nu har du lavet lyd tre gange, mand. Tre gange. Samme lyd tre gange. Okay, det er nøj, man. Jeg vil gerne have lys på nu. Hvis det er Johanne, vi har fat i, så lav den lyd en gang mere. No! Fuck! Fjerde fucking gang i træk. Okay. Johanne, hvis det er dig, der har mistet et barn, lav den samme lyd igen. Okay, vi har fat i Johanne. Er det korrekt? Giv lyd, hvis det er Johanne. Det er så snart, vi har lys på. Så vil hun ikke... ligesom om vi skræmmer hende væk, at der er lys på. Ligesom om vi skræmmer hende væk, at der er lys. Ligesom om vi skræmmer hende væk, at der er lys. Ligesom om vi skræmmer... vi har lys på. Så vil hun ikke... ligesom om vi skræmmer hende væk, at der er lys på. Vi prøver at slukke lyset igen. Johanne, hvis du så er til stede, vil vi gerne have, at du laver lyd igen. Havde du en affære med herremænd, der ejede gården? Du kan lave en lyd for at svare. Sådan, Johanne. Så har vi dig tilbage igen. Sluk lyset. Vi slukker lyset igen. Ja. Det fungerer bedst uden. Ja, det fungerer bedst uden. Johanne, hvis det var dig, der havde en affære med gårdmanden, lav den samme lyd igen. Det løber koldt ned i ryggen af mig lige nu. Ja. Vores klaviante fortalte os, at du har født
på, var det i køkkenet i lejligheden? Over i hovedbygningen i hvert fald. Har du skulle kunne gemme den her datter? Så det var... Ej, nu får jeg det. Jeg bliver næsten helt... Jamen, jeg får den der ked af det følelse, som du fik før. Sådan har jeg det også lige nu. Får du den præcis på samme måde? Fuldstændig. Er det rigtigt, at din datter faldt i rugekæden eller blev skubbet? Oh. Jeg er nødt til at have lys på. Og jeg er nødt til at se de øjne, fordi serien, du ser meget påvirket ud af det. Jamen det jeg synes, det er ligesom om, at den lyd, den kommer hver eneste gang, at vi har stillet et spørgsmål. Ja. Og det er ligesom om, at hun svarer på nogle af de ting, vi fik at vide af vores klaviante. Johanne, vi vil give dig noget ro nu, men der kommer to andre ud i laden lige om lidt, som også gerne vil snakke med dig. Så jeg synes, du skal gå ned til dem i laden. Jeg ryster over hele kroppen. Ja, det gør jeg også. Jeg ryster helt sygt. Det gør jeg også. Min solotur var ikke nær så galt som det her. Jeg har slet ikke lyst, at du skal på en solotur. Nej, du har ikke været på den endnu. Det var godt nok vildt, det der. Det var fandme vildt sundt. Okay, jeg har slet ikke lyst. Altså, seriøst. Jeg har ikke lyst til at skal ind i den lejlighed alene. Ej, det her, det var fandme også, altså... Jeg ryster sygt over hele kroppen. Det er noget af det mest... Ej, det var altså... Det er svært at forklare. Det er ikke, fordi jeg er vildt bange. Jeg har bare ikke lyst til at være alene. Nej, fordi hvis det der, det sker imens man er alene, får så meget kontakt. Så? Jamen, det skal jeg slet ikke nu. Det mener jeg dybt seriøst. Jeg går ikke alene ind i den lejlighed. Ja, altså, hvis det er I don't fucking care, om jeg så fremstår som jordens største kylling. Jeg går ikke ind i den lejlighed alene nu. Ikke efter det der. Jeg skal ikke derind og stå og spørge efter, at Johanne er alene. Jeg gør det ikke. Okay, det der, det er det vildeste, jeg nogensinde i mit liv har oplevet. Jeg går ikke ind i den lejlighed alene. Det gør jeg ikke. Det er muligt. Det gør jeg. Jeg går ikke derinde alene. Hun svarer intelligent på alt, hvad vi spørger. Jeg tror, det er meget... Altså, stort set. Hvordan? Det virker det, som om vi har kontakt. Hvad? Bankelyde. Små bankelyde. De er der kun, når vi slukker lyset. Når vi slukker lyset helt, så kommer der små bankelyde ned i den boks. Ned i hestestallen, hvor hesten ikke er. Når vi spørger efter, for eksempel serien spørger efter, var det dit barn, der faldt i grokæden? Brømte. Buk, buk, buk. Og kuldegysninger, den har jeg lige fra, jeg gik herfra. Og til jeg kom tilbage igen, jeg har dem stadigvæk. Men den der ked af det følelse, jeg har en optagelse, hvor jeg kan se tårerne i seriens øjne. Kom. Det gør jeg ikke. Er det en Oklahoma, du kører? Det er en total Oklahoma. Det er fuldstændig Oklahoma. Kom. Så er det din tid. Det er også en fed lige at få, inden man skal afsted, Marco. Kom med, lad mig sige på en anden måde. Vi skal afsted nu. Altså, jeg skal bare lige, så du ved det, Kumme, så sagde jeg til hende, til Johanne, inden vi gik, at jeg synes, hun skulle gå i lærheden. Fordi der kom nogen over lige om det, som kunne hjælpe hende. Jamen, jeg går ikke ned i den lejlighed. Du skal have sort derovre. Det kan godt være, at jeg opfører mig som en lille pige, men det har jeg bare ikke lyst til. Ja, min krop siger til mig, at jeg ikke skal gå derind alene. Nej. Men det er jo ikke, fordi jeg er bange. Jeg har bare ikke lyst. Altså, der er et eller andet i mig, der siger, at jeg har ikke lyst til at gå derind. Nej. De andre, de har fået noget. Jamen, jeg har set 5,000. De har talt i kampgang. De har talt i mojo. Ja, talt i mojo. Det er ligesom, for at så du kan høre hernede, der er noget, der knaser en gang imellem. Det er det plastik, vi har sat på vinduerne. Is i motoren.
Det er der, hvor snoren hænger. Det er den snor, de snakker om, der plejer at hænge. Og der er slet frem og tilbage en gang imellem. Cirka midt på her. Bum. Og så lige fire den ned. Lige nu, der står Kumme og Mathias og kaster en galge op over. Der hvor vi formoder, ja, at der er en, der hænger sig selv. Ja. Hvad så? Nu kan den ikke finde den harddisk. Det er sgu. Helt ny. Du er lige kommet med. Vi er lige sat lige. Det virker derovre. Jeg piller stik ud, sætter den herovre, slutter den til. Jeg synes, vi vil... Så jeg kan også se, at det er en kamp oppe i bakke, man skal jagte spøgelser. Men så er det nogle gange, så er det godt at høre, hvad vil Thomas Skov have gjort? Efter sigende, så siger de, at jeg skulle være en mand, der har hunget sig selv herude i sted. Og hvis der er nogle spøgelser inde, så må de gerne slå det galgen. Det kunne være fint. Det kan også lade være. Så vil det blive en hel del mere roligt. Hvis der er nogen herinde, hvis I tør, slå i galgen. Men I tør ikke give det kende. Der fik jeg mit første chok, mand. Så er det mig en skygge, eller mand. God tur. Var der nogen, der sagde noget her? Det gør Mikkel. Jeg er i hest, eller i kaninstallen nu. Det er fint. Ja, den dør her, den har man så ikke lyst til at åbne. Så de på kamera. Sætter dukken. Jamen for helvede. Sådan der. Godt. Det lyser her, det lader sig være tændt. Der er for mørkt herinde. Et stykke kaninstald. Og der har vi vores klokker. Og der.
Okay, hvis jeg skal snakke til den her, så er jeg nødt til at stå herovre. Det kan jeg mærke. Godt. Hvis der er nogen, så ryk på dukken. Ikke specielt rart at være herinde. Kaninstanden. Jeg tænker, noget så banalt som kaninstanden kan være så uhyggelig. Hvis der er en tilstedeværelse herinde, så ryk på dukken. Jeg kan høre noget, der bevæger sig, men jeg tror, det er plastikken på vinduerne. Hvis der er en ellen, så er det en dugt til dig. Tag dukken. Ja, det er bevidst. Jeg står med ryggen til dukkens ansigt. Det kunne jeg sgu ikke. Skal jeg synge sang? Højt på en gren i en krave. Simsalabim, bambasaladus, eller dem. Højt på en gren i en krave sad. Så kom min hestlige jæger. Simsalabim, bambasaladus, eller dem. Så kom min hestlige jæger hen. Jeg tror, det er lige før, man kan høre mit hjertebanken her på kameraet. Kuldegysninger. Big time. Mathias? Ja? Oklahoma fucking Homa! Okay, der skal komme en hernede i en fart. Døren den sidder fast. Jeg kan ikke komme ud. Nu. Jeg lover. Hvad så? Jeg skal over. Ja. Hvad sker der? Jeg kan ikke sige præcis, hvad der sker. Det er det mest fucking uhyggelige, jeg nogensinde har prøvet i mit liv, det der. Der er ikke noget, der bevæger sig derinde. Anden, når jeg synger sange, så synes jeg, at jeg kan mærke en reaktion. Jeg sang børnesang derinde, og det fik jeg en reaktion på, synes jeg. Jeg kan ikke sige, hvad det er, anden, jeg hører nogle lyde over i den her side. Nej, men får sådan en ubehagelig oplevelse. Ja, altså, ja. Man har ikke lyst til... Og jeg startede med at gå ned, og jeg var nødt til at gå ned og stå med ryggen til døren. Ja. Og jeg kunne ikke glo dukken i ansigtet. Nej. Dukken havde ryggen til mig, men jeg kaldte på hende flere gange. Ingen reaktion. Men børnesangen synes jeg faktisk, jeg fik en reaktion på. Men den er personlig. Det er noget, jeg kan mærke indvendigt. Skal vi gå ind og hente dukken sammen? Nej. Nej. Og så fucking døren sidder fast, mand!
barn herinde. Hvis du har lagt dig født her, så giv mig et tegn. Skammer du dig over, at du er blevet gravid med herremanden? Er der nogen til stede? Jeg synes ikke, jeg fik nogen kontakt sådan i den forstand. Nej. Nej. Det var mere bare, du ved, kuldegysning og ned over ryggen og sådan noget der. Prøvede at fremprovokere det inde, både inde på badeværelset og inde på inde i køkkenet. Hvordan var det at ligge på den seng der derovre, hvor din... Ja, det var lidt grænseoverskridende at skulle prøve at fremprovokere det på den måde, men... Ja, det eneste jeg oplevede derinde, det var, at alt min elektronik, det løb tør for strøm. Og jeg kan se selv det sidste kamera nu også, det løber også tør for strøm nu, så tre ting, der var fuldt opladet før, hvis du var afsted, og tre ting, der er totalt bløjet nu på løbet af... Jeg gav dig det selv med, og der var masser af strøm. I løbet af 10 minutter, der har det hele dødt ud. Okay. Så elektronikken, det driller i hvert fald, hvis det ikke er noget andet, der driller elektronikken. Hvor skal vi have den der hen? Jeg tror, vi skal have den her nede. Det ved jeg ikke. Men der kommer ikke strøm til computeren. Ej, hvad er det? Det er det hele folk har været. Slap mig, nu ser jeg lige, hvad der er galt. Åh. Kan jeg sætte den lyse lampen her, hvis der kommer strøm til computeren? Ej, jeg får de vildeste kuldegys. Jeg skulle lige til at sige det. Jeg skulle lige til at sige det samme, mand. På vej hernedad.
Jeg skulle lige til at sige det samme, mand. For mig, der hedder jeg. Kom. Det er meget på pladsen, når nu man tænker, det er altså to harddisk, der er røget på det anlæg, og nu er den computer på mystisk vis død. Se, han sidder der på gulvet og filmer på sterinlys, vi har sat her. Jeg prøver at gå ned i stuen. Jeg synes, det er nøjeren, det her, siger han. Jeg har ikke lyst til at gå derned, nu gør jeg det. Ja, jeg går ind i stuen, hvor Jane stod tidligere her nede i hjørnet. Vi har en laserkanon, der står og skyder her. Det er lige her, Jane stod i hjørnet. Vi har hørt nogle optagelser, hvor der er en mand, der siger, dø, dø, dø. En hulens vis. Er det dig, der siger det herinde? Hvem er det, der skal dø? Er det nogen, du har slået ihjel? Jeg kunne godt tænke mig at få et svar på, hvem det er, der skal dø. Er det mig, der skal dø? Så synes jeg, du skal komme nu. Kom så. Jeg står her i dit hjørne. Hvis du er et lille svin, så kom over for mig til at dø. Ja, det er jeg sgu egentlig heller ikke, for jeg tror ikke gå over alene. Ligger der nogen her under den dem? Er det hernede i jer? Hvis der er nogen her, så får det lys til at blafre nu. Du kan få det til at blafre endnu mere, det ved jeg. Jeg synes, at der sker bare ingenting i forhold til over i landet. Jeg får slet ikke de samme kuldegysninger eller noget som helst. Jeg fik det lidt, da jeg gik ned ad gangen, men det var også det eneste. Men det var også herovre, hvor de blev ved med at løbe frem og tilbage hele tiden. Ja. Altså, det var svært at fange dem her. Tænder jeg den her. Vi kommer igen. Vi prøver at se, om der er nogen, der gemmer sig hernede. Næste gang vi kommer, så er det hernede. Så hvis der er nogen, så gør jeg klar. Det er kun personlige, oplevelser, vi får derinde. Men det er ikke til at vide, hvad vi har fanget. Nej, det er så det. Skal vi gå en runde sådan her? Ja. Åh, der er koldt herinde. Okay. Kom lige tilbage. Håber fandme, jeg fik det på bånd, det der.
Jeg så en spot, der fløj henover her. Jeg håber kraftedme, jeg fik det på bånd. Er det mig, der sender den lys ud? Jeg kigger lige. Prøv lige at gøre alt. Du, prøv lige stille dig der igen. Jeg stod her. Det her lys er lidt sat op for, hvis vi kunne se, hvis der skulle være noget som helst form for bevægelse. Så tør vise dig så. Så slå og kømme. Du kan bare slå mig. Ikke mig. Det er der hak dig ikke. Kujon. Kom nu for helvede. Hørte du det? Hørte du det? Hørte du det? Det kan godt, altså, jeg, altså der er en åben lem her. Nej, hvor har du mikrofonen? Er den optaget? Ja, der står den optaget. Det er og jeg synes, jeg så igen det lys der, der fløj forbi her. Jeg hørte et eller andet. Synes igen, jeg så det der, sådan en lille... Og så går vi, skal vi derned? Skal i hvert fald lige ned og tjekke det ud. Det bliver nødt til. Hvem går først? Det går jeg. Arne, han er på vej ned i det ældste del af Toftegården. The hellhole. The hellhole. Ja, det er lidt svært, lige hvor godt det er hernede. Kan du give lyd fra sig? Jeg har ikke nogen træls fornemmelse. Nej, jeg ved ikke. Er det hernede, du smider hende ned, efter du har tævet hende i stykker? Det virker helt dødt hernede. Ja. Okay, jeg skal op til dig. Ja. Har du gået på, Mikkel? Ja. Skal det var ikke mig. Hvem lavede den lyd? Det var mig. Jeg har slået min telefon. Jamen du har ikke gjort det. Du ringer ned. Hva? Du ringer ned, den du kom fra. Den kom bag mig. Den kom længere ned, end jeg er fra. Den kom bag mig. Ja, helt 100. Okay, drenge. Skal vi prøve at fordele os i rummet? Godt. Er alle mand klar? Står de på en række, så I kan se hinanden. Kigger jeg til rummet. Hvis man tør, så lukker man lågen. Ja. Og man siger Oklahoma, så kommer alle ud. Er det en aftale? Ja. 3, 2, 1, nu. Se. Så står jeg herinde helt alene
med lukket op. Gå efter kumme. Hvorfor hængte du dig selv? Hvorfor hængte du dig selv her på Toftegården? Hvad synes du, Tund? Hvis der er nogen til stede herinde, så skal vi have den galge, der er til at gøre et eller andet. Kom nu for helvede! Johanne? Johanne, hvis du er til stede i den her lade, så vil jeg gerne have, at du laver bankelyde. Nu! Så skal vi nok hjælpe med at finde din datter. Johanne? Det er Kumme, der har taget din datter. Han har hængt den galge op, så han kan hænge ind i den. Jeg hørte det godt. Det var til venstre for mig i hvert fald. Er der nogen? Prøv lige at se, om der er nogen inde i kaninstallen. Jeg kan lige ud og sende den lidt deeper. Det hører jeg også gerne. Sian? Sian? Vi har også lige telefon til at ligge der. Pas på Trine. Det første, jeg har følt, mens jeg var her. Var det her omkring, der du står nu? Ja. Det er også det koldeste, der er herinde. Der er selvfølgelig også en dør dernede. Du skal lige tage mål ved den anden dør. Det er selvfølgelig rigtigt. Det er 1,1 her, ellers har det været på 2. Ha ha!